Hej YouTube. Hej. Spiller på sådan en her server med våben og sådan noget. Prøv at se. Så jeg gunst. Vi er syge Og jeg har hoved. desværre kun lederarmor. Ja, men den her by, der er måske jernarmor. Ja, hvis vi finder det, så skal jeg have det. Ja, for jeg er fuld. Og det er altså, det er en kæmpe bane. Eller det er sådan noget normal bane, så det er ikke så tit, vi finder hinanden. Det var stensvær. Men jeg tror, det Der er kommer en zombie oppe i træet. Pas på, at den ikke hopper noget. Kæften er stor. Eller er det bare mig? Nej, den er sådan, som den plejer. Shit, den løber hurtigt. Ja, de er hurtige. Watch out. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det fordi, jeg har en ven på besøg, han spiller GTA. Eller han gjorde. Grandsaft auto. Jeg skruer lige ned for lyden, så det ikke larmer. Fandt noget mad. Bare gå rundt og kigge i kister og sådan noget. Vi skal Nu skal vi passe på, at vi ikke kommer væk fra hinanden. Jeg har fundet jernsko til dig. Nice. Jeg har fundet et håndtag, jeg ved ikke, hvad det betyder. Hvor er du henne af? Jeg så dig lige før. Jeg kan se dit navn. Jeg kan ikke se dit. Okay, der er du. Jeg kommer med dine jernsko. Jeg troede lige, jeg så en, men der var et hul i. Hvor er du? Jeg er ude foran ved en... Shit. Jeg dør. Seriøst? Nej, jeg var heldig. Her, Rune, hurtigt. Tag bandage, hurtigt. Bandage. Du bløder. Fuck, der er en zombie derovre. Prøv at skyde den. Sådan der. Okay, jernsko, her. Tag dem, hurtigt. Der er intet chests herinde, men dem kan man ikke bruge til... Jeg har fundet et godt hus. Okay. Fordi jeg troede, det var en... Ja, jeg det er buggede godt. lige, så jeg så, der var en masse kister derinde og sådan noget. Så hvis der var sådan noget enchant table. Pas på, zombie! Zombie? Bitch! Den går efter dig, den løb bare forbi mig. Øj! Jeg fik den. De kommer alle sammen på mig. Ja. Jeg tog altså bare lige min... Jeg tog og skød dem. Jeg har noget til dig. Noget rigtig godt. Hvad er det? Jernbrugsplade. Fedt. Det er bare noget af det vigtigste at have. Det er fuld jernarmor. Eller diamant. Hvis man er diamant, så er man syg i hovedet. Så er det bare sådan, så er det bare det eneste, man spiller. Du skal sådan set også kigge i ovnene. Nå ja, jeg havde lige glemt. Jeg går ned til nederste etage. Sagde, der var en enchanting table og sådan noget her. Jeg så nogle bøger. Jeg har fundet en hel masse af de der tomme tønder. Eller tomme, hvad hedder de? Tomme dåser. Tomme tønder. Jeg skal ikke bruge dem til noget alligevel. Mit træ, jeg kan ikke gå ind i en crafting table, så jeg skal heller ikke bruge det. Det fylder jo også. Nå. Min ben knækkede. Ej, så må du lige bruge noget bandage. Nej, det er boner, man bruger der. Boner. Der var noget bøger her i hvert fald. Ja, det har jeg. Det er mig. Jeg har det som om det lige pludselig zoomet helt ind. Har du brækket benene? Jeg ved ikke. Prøv lige at se, om du har... Jeg prøver lige noget bandage. De virkede heller ikke. Jeg har altså kun 7 knogler, hvis det nu skulle. Jeg har 16. Det her, det kan jeg jo egentlig godt bruge. Der er et jernsværd, men det har vi ikke brug for. Prøv at kigge her. Se, det her, det hjælper. Jeg kan ikke lige se, at jeg er i gang med at loot. Hvorfor virker det ikke? Jo, scheisse. Er du ved det? Nej, jeg nok bare lige en zombie med min shotgun. Det var bare lige, jeg skulle lige bruge de her tønder til at få dem løbet af vejen, men det virker ikke. Så jeg kan jo ikke rigtig bruge dem. Okay, Jonas, jeg har problemer nu. 4 zombier. Kom op. Løb ind i huset, hvor det? Mine ben er knækket, alt er væk. Klarer du den? 4 liv.
som sæt på. Så er der bare action, du. Og YouTube, I må undskylde, hvis den lige stopper midt i det hele, men det er jo fordi, jeg ikke kan filme så lang tid. Så det, man skal tage den på det der pro, og så... What? The fuck? Jeg har fundet monotug, altså de der ildbomber. Pas på! Godt. Ildbomber? Ja, sådan nogle, de der flasker. Sådan nogle... Må jeg se? Prøv lige at holde den i hånden. Fedt! Hvordan virker det så? Så skal man kaste dem, så tror jeg, der går ild eller sådan noget. Fuck, hvor nice. Jeg går altid rundt med et sværd fremme, så man kan hurtigt vise fred. Det er det samme som peace. Ej, okay. Peace, det med hænderne. Det er lige før, jeg vil prøve at bruge den, men jeg synes bare, det er sådan lidt spild. Jernsværd, det har vi ikke brug for, fordi jeg har begge to et. Ej, zombie. Haha. Wow, du. Det ved jeg sgu ikke. Jeg løb udenfor. Jeg kan ikke finde dig. Jo, der er du. Nej. Prøv lige at jeg skal lige se, hvor lang tid jeg har filmet. Om bagved dig. 6 minutter. Så om cirka 4 minutter. Så... Du fylder. Hvorfor fanden kaster du alt det lort? Det var ikke meningen, at du skulle samle det op. Mit egetræ, det skal jeg jo ikke rigtig bruge til noget. Så det fylder. Nu tager jeg også og fjerner mine tomme dåser, dem kan jeg ikke bruge til noget. Shit! Men hjælp mig! Go away, bitches! Oh! Bitches. I got you. Min ben knækkede eller sådan noget. Nå. Okay, hurtigt herop. Op og gem os. Der lå et jernsværd. Jeg kan faktisk godt bruge det jernsværd. Jeg kan bytte det. Det var det forkert, jeg ville trykke. Det her jernsværd kan jeg ikke bruge. De bukser kunne jeg til gengæld bruge. Pas på, Jonas, der er en zombie. Det ved jeg. Det der kan jeg ikke bruge. Hvad fuck skal der her? Jeg fucker lige bare lidt. Okay, vi er rimelig fanget heroppe. Jeg har en udvej. Au! Jeg mister liv. Hvorfor? Ved ikke. Knogler. Hvis jeg spørger, hvad knogler gør, det er hvis man brækker benene eller sådan noget. Man falder ned fra et hårdt sted. Og det er hvis man bløder bandage. Crouch. Hvorfor? Zombierne gik lige pludselig amok. Hvad laver det? Okay, jeg prøver at skyde dem med min håndpistol. Oh, fuck! Okay, hej YouTube igen. Der var lige nogle problemer. Hej. Hurtigt, ned i klokken. Hernede, Rune. Hernede, klokken. Vi blev angrebet af rigtig mange zombier. Det var fordi, jeg skød efter dem. Ups. Og så kastede jeg prøvede at kaste en af mine monotug. Det er, når man rammer en zombie, så går det ild i den. Det er faktisk ikke sådan totalt vildt god. Den er fin nok at have. Okay, hvilken vej tager vi? Der er 2 veje hernede. Der er ikke kommet noget endnu. Vi tager højre, eller hvad? Hvilken vej tager du? Jeg tager højre. Jeg tager venstre. Kigger det. Jeg troede fandme lige, det kunne være så meget dig, hvis du lige havde bare... Ja, ses du! Jeg har lige givet næsten fuld hjernearm og alt muligt. Ja, vi ses du. Du var bare lige... Okay.